Hej, jeg hedder Per Grønning, og jeg er indehaver af Poolworld.dk. I februar 2025 var jeg på besøg hos Mountfield i Tjekkiet og se, hvordan de producerer PP-pool. Det var ganske fascinerende, og det vil du se lidt om i denne video. PP-pools svejses manuelt med varmepistoler, og det kræver erfaring og højt specialiseret arbejdskraft.